Søren Kierkegaard, bladartikler, der står i forhold til forfatterskabet. 2. Hvor er forfatteren af Enten eller Fædrelandet 27. februar 1843, nummer 1162, samlet efterladte papirer 1833-43, side 362, 1847-48, side 133. Ja. Hvor er forfatteren af Enten eller? Dette spørgsmål har allerede nogle dage beskæftiget en del af det læsende publikum. Til trods for det meget skarpsindige, der i denne henseende er blevet opdrevet, er man dog ingenlunde endnu sikker eller enig betræffende sporet. Sagen er da, at hunk sub judice, og måske kommer den aldrig videre, med mindre de, der i anledning af dette forfatterskab beklager, at Stockhusretten er blevet afskaffet, skulle være i stand til at få den indført igen. I så fald ville jeg ikke være den synder, mod hvem man skal have tilstrækkelig moralsk bevis, endnu mindre ville jeg være hans ryg. Dog, Stockhusrettens genindførelse bliver vel et pium desiderium, hvilket der også enhver ven af litteraturen må ønske, til det var jo en meget streng måde at opdage forfattere på. Langt fra at fordriste mig til ved denne artikel, at ville bringe spørgsmålet sin besvarelse nærmere, vil jeg blot levere en historisk oversigt over de forskellige efterforskninger, man i denne henseende har anstillet. Forskerne lavede sig passende dele i tvende klasser. Nogle søger ved udvortes indicier at komme på sporet, andre ved indvortes indicier. 1. Indvortes, de udvortes indicier. De udvortes indicier ærer egentlig kun et, at bogen ikke har nogen forlægger. Men efter al sandsynlighed er udkommen på forfatterens forlag. Denne enhed skjuler naturligvis en stor mangfoldighed af spor i forhold til forestillingen om bekostningens størrelse. En stræbsom borgermand har af staden, holder for, at udgivelsen af et sådan værk må koste en 30.000-40.000 rigsdaler. Han resonerer således. Det er meget kostbart at lade noget trykke. Det eneste, han har lavet trykke, er et advertisement i adresseavisen. Der kun var 4 linjer, og dog kostede 3 mark. Han mener vel, at det må bringes i anslag, at bekostningen bliver mindre i forhold til linjernes antal. Men desuagtet antager han, at en bog med 36 linjer på siden og over 800 pagineret rigeligt må koste 30.000-40.000 rigsdaler. Det er derfor hans mening, at ingen mand her fra byen er i stand til at skrive en sådan bog. Han gætter på Donner i Altona, så vidt jeg ved, er denne borgermand den eneste, der udelukkende holder sig til udvortes indicier. De indvortes bekymrer han sig slet ikke om, så længe det er vist, at udgifterne ærer så store. Andre, der havde lidt mere kendskab til de med trykning forbundne omkostninger, ansatte udgifterne lavere og stod derved allerede på overgangen til at følge indvortes indicier. Jo lavere summen anslås, desto flere spor. Man ser sig om i sit bekendtskab, hvor der ejer en køn lille formue, eller hvor der har så sikre udsigter, at han med lethed på disse kunne åbne et lån. Når man da finder formues tilstanden at være, som den søges, der er der intet til hinder for at antage, at den eller den kunne skrive en sådan stor bog. I denne henseende var det at ønske, at det snart måtte lykkes at opdage forfatteren. Til en sådan tingenes orden, som den nærværende, er højst generende for alle pengemænd. Det er bekendt nok, at enhver, der ejer noget, i almindelighed gør en hemmelighed af, hvor meget han ejer. Men i disse dage er den ene eller den anden på halsen, broder står op mod broder, hvilket endog i pekuniær henseende kan have ubehagelige følger. Kommunalbestyrelsen vil således ved denne lejlighed få et ganske andet indblik i folks formue, end den hidtil har haft, hvilket kan give anledning til, at mange, der før kun betalte 3 portioner næringsskat, nu bliver ansat til 5. Præstepengene ville blive forhøjet osv.
for at danne en passende filosofisk overgang til at tale om de forskere, der er indvortes indicier, søge at opspore forfatteren ved at anføre en mening, der i paradoksi danner modsætningen til den første. En embedsmand i et af kollegierne antager, at man slet ikke tør reflektere på det udvortes indicium, da det i Danmark aldeles intet koster at få noget trygt. Han beråber sig i denne henseende på en mangeårig erfaring som embedsmand. Dog, denne mening anfører jeg blot for at danne den filosofiske overgang. Den har hverken hjemme under afsnittet om de udvortes eller under afsnittet om de indvortes indicier. Eller i virkeligheden, den er den rene overgang. 2. De indvortes indicier. At give en oversigt over de mange forskeres bestræbelser i denne retning er vanskeligt, dog ville vi forsøge her. Bogen består af to dele. Nogle læser kun den første, andre kun den anden del. Da der nu er en betydelig forskel mellem disse, så får de enkelte en meget modsat mistanke, eftersom de slutter fra første del til hele værket eller fra anden del til hele værket. Nogle læser hverken første eller anden del, men ofrer sig ganske for den interessante overvejelse, hvor forfatteren dog kan være. Man skulle tro, at disse i betragtning af den redelige iver, med hvilken de griber sagen an, snarest måtte opdage hemmeligheden. Dog skal det ikke være tilfældet, i stedet for at trække sig tilbage i stilhed og uden at læse bogen eller at tale med noget menneske derom, rent objektivt at tilspekulere sig forfatteren, have de begået den uforsigtighed at indlade sig med andre. Ved denne berøring er de blevne meditationen for de tidligere differencer. Trods deres redelighed få de imidlertid de latterligste resultater, alt efter som de taler med en, der slutter fra første del til hele bogen, eller med en, der slutter fra anden del til hele bogen. For dog at have en mening, antager de, at der er to forfattere, og det så meget mere, som kancelliråd Fribert har ladet denne sag stå uafgjort. Da fortalen efter fleres forsikring, der alene har læst den, skal være forskellig fra hele bogen, antager nogle, at der er tre forfattere. Denne omstændighed har givet en lille flok anledning til at overbyde hinanden indbyrdes i dristige hypoteser, der bevæger sig i tallets svære. Denne skare ser sig også i stand til at fjerne vanskeligheden med trykkeomkostningerne, da den antager, at der er så mange forfattere, at det hele måske vil blive 5 rigsdaler til mands. De, der trænger dybere ind i værket, søger fornemmelig at opfatte forfatterens individualitet, som den afpræger sig i stilen og ad den vej at opspore ham. Et hic diversi af beundt interpretes. Nogle antager, at det er et ungt menneske. Andre, at det er en gammel mand. Nogle, at det er et ryggesløst menneske. Andre, at det er en retsindig mand. Nogle, at det er et løst og ledigt menneske. Andre, at det er en embedsmand. Nogle, at det er en pebersvend. Andre, at det er en ægte mand. Nogle ser mere på det ydre i stilen, og som finere jagttagere fæste de især blikket på små tilfældigheder, da det ikke undgår deres skarpsindighed, at forfatteren vel har søgt at skjule sig. En teolog tror således at have bemærket, at værket forråder for mig en filosofisk dannelse til, at det kan være af en teolog. En filolog tror at have bemærket, at forfatterens filologiske dannelse netop er således, som man kan vente, det er en teolog. Til en filolog ville accentuere det græske nøjagtigere. Nogle disse ære, de snilleste af alle, er opmærksomme på et ganske enkelt ord. På mange underfundige måde vide de at få det anbragt, når de taler med mistænkelige personer, og passe da nøje på, hvad virkning det gør. På den måde vil det nok lykkes dem, og så vidt jeg ved, har deres forsøg allerede haft et ualmindeligt held. Til en af dem har på et eneste ord fanget 50 forfattere af bogen.
De fleste iblandt disse, også forfatteren af denne artikel, mene, at det ikke er umagen værd at bekymre sig om, hvor forfatteren er. De glæder sig ved, at forfatteren er skjult, for at de alene kunne have med værket at gøre, uden at generes eller distraheres af hans personlighed. Underskrevet A.F. prik, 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 prik.